Ashen og Monday. Ej, hej altså. Jeg er fuldstændig op at køre. Eller nej, jeg keder mig først bare, og så er jeg bare fucking hyper. En af mine venner, eller bekendte, han viste mig en film en dag med sådan en fucking skør pige. Og så sagde han så, at jeg mente, eller hun mente. Oh my god. Han, altså, han sagde i hvert fald, at hun mente meget om mig. Og så tænkte jeg sådan, what the fuck, jeg har aldrig lavet en video på YouTube, hvor der er jeg fuldstændig weirdo. Så jeg har tænkt mig at være lidt sådan lidt mere skør her for tiden, fordi så kan I også se, hvem jeg virkelig er. Jeg er ikke bare sådan en køn, lækker pige, eller nej, nu skal jeg ikke vise for meget sådan lidt shit. Jeg er ikke bare sådan en køn pige, der sidder og viser patter og sådan noget. Nej, sådan er jeg slet ikke. Jeg er skør, closet, junkie. Jamen, jeg har mange ting, rigtig, rigtig mange ting. Jeg er virkelig en crazy girl, hvis man kan sige det på den måde. Altid når jeg laver video, så ved jeg aldrig fucking, hvad det er, jeg skal sige. Jeg ved aldrig fucking, hvad det er, jeg skal sige, og det irriterer mig pisse meget, fordi jeg synes, det er mærkeligt at sidde og snakke til et kamera. Jeg er vant til at snakke med mig selv, men jeg er ikke vant til at snakke til et kamera. Og se mig selv sådan, brun øjne, yeah, like that, Nej. Men jeg har tænkt mig at være sådan lidt mere mig selv på YouTube, her på YouTube, i stedet for at være sådan en sød pige, der sådan, nej, jeg kan aldrig finde på at gøre noget. Jeg pisker mig selv til døde, Men nej, altså, nu gentager jeg bare mig selv, altså, så nu skal jeg finde på noget nyt at snakke om. Men jo, jeg har lavet min nye kanal til det der Sims shit, halløj. Der er en video til en trailer video, hvis man kan sige det på den måde. Og den hedder, eller nej, jeg skal nok skrive det i beskrivelsen for neden. Down there, you know. Så ja, og jeg glæder mig også rigtig, rigtig meget til at lave den der serie, jeg er rigtig god i gang endnu. Jeg er virkelig en dårlig hund, hvis der overhovedet kommer i gang med at lære den. Eller jo, det gør jeg nok. Digte, nu skal du. Men jo, jeg glæder mig til at komme i gang med at lave selve den der serie. Og så fundet ud af, at der ikke er fest i morgen. Så jeg er pisse sur faktisk. Skide sur. Men i hvert fald skriv i kommentar, hvad det er, jeg kan snakke om. Jeg er nok begyndt på lidt vlog-halløj igen. Og så masser af outfits. Jeg har fået, I aner ikke, hvor meget tøj, jeg har fået i dag. Så der er nok et par outfits på vej. Og så laver jeg nok også nogle make-up-halløjsager. Nye chips til make-up. You know, all that shit, yeah. Men jeg tror faktisk, det var det. Så vi ses, og pas godt på jer selv. Ja, husk at skrive i kommentar, hvad det er, jeg skal lave. Eller ikke hvad jeg skal lave, men hvad det er, jeg skal snakke om i mine små freak out videoer. Så ja. Men ja, vi ses. Hej.